Det er tid for Hobro at komme på pointtavlen. Vejle har altså ikke formået at vinde på udebane, og så skal det jo... Det er sådan, man skal udnytte, når man er bundhold, som Hobro er. Den kamp mellem to er Superligaens mindst chanceskabende hold, det her. Så hvorfor skulle det ikke blive sådan, at begge hold ikke scorer til os to? Hobro har kun én gang i deres seks hjemmekampe været over tre hjørnespark. Vejle har kun to gange i seks udekampe været over fire hjørnespark. Der var fem hjørnespark i den omvendte kamp, under 8,5 hjørnespark. Sådan. Få hjørnespark og få mål.